Så. Ja, i dag så laver vi en marry, fuck, kill, tror jeg det hedder. Jeg tror det er den rækkefølge. Mm-hmm. Og vi har fundet nogle fyre til hinanden. Ja. Vil du starte? Ja, sådan. Ja, okay. Jeg har fundet 3 fyre til Stephanie. Ja. Og jeg har fundet hele Danmarks Jonas Eilskov fra page 4. Og jeg har fundet Josh. Du er med. Jeg kan ikke huske, hvilken film han spiller med i. Det er lige meget. Og så har jeg fundet Enzo Carini. Han er Instagram-kendt. Okay, jeg sidder lige og kigger på dem imens. Marry for kill. Den er strid, hvis en af dem ser. Det gør det ikke. Aldrig hvis nogen kommer til at se det her. Jeg tror, at jeg vil marry Josh Duhamel. Tror jeg, man siger det. Han er ret flot. Mm. Og voksen. Og så vil jeg nok fuck Enzo Carini. Altså hvis det selvfølgelig ikke er et eller andet voldtægt noget, fordi han er barn. Fucking barn. Jeg tror faktisk, han er 20 år eller sådan noget. Nej, men så godt nok. Nej. Og så vil jeg kill Jonas Eilskov. Fordi jeg kan slet ikke, altså han kan slet ikke mande sig op med de andre to. Han er slet ikke flot nok. De andre. Ja. De andre er jo meget kønnere. Men Men det var gjort lidt nemt, fordi det er bare sådan, not my type-agtigt. Det er svært. Hvis der var penge på billedet ved Jonas, så ville du med. Sådan! Nej, jeg ville ikke. Jeg er altså ikke så sød mere. Jo. Stop. Okay, så videre. Okay. Jeg har fundet 3 til Nana, of course. Cristiano Ronaldo. Ham kan vi alle sammen godt lide. Liam Hemsworth. Hedder han det? Worth? Han er med i The Last Song. Han lækker. Og så Taylor Lautner. Fra Twilight, er det rigtigt? Ja. Så your game. Okay. Jeg tror... Den er faktisk svær. Ja, Men jeg ved godt, hvordan jeg vil gøre det. jeg vil i hvert fald kille Cristiano Ronaldo. Jeg synes, han ser lidt homo ud. Undskyld. Nej, synes jeg. Nej! På det billede, vi har fundet i hvert fald, der ser han altså lidt wow. homo ud. Og så vil jeg vil gifte mig med Liam. Fordi så kan jeg også have sex med Liam sådan altid. Og så vil jeg fuck Taylor. For Liam, han er fucking lækker. Oh my god, du smider lige Cristiano Ronaldo ud. Ja. What? Havde det været Messi, havde det så været noget andet? Paradise. Ej, han er så sød på det billede der. Har du, hvad så hvis det var Messi, havde det været noget andet, eller hvad? Du skaller fra din ferie på dine skulder. Jeg skal lige se, hvordan Messi kan se ud. Det er derfor, piger ser fodbold. Ikke så meget mig. Jeg prøver at følge med i det for min sorg skyld. Nej! Jeg skal bare se. Nej! Han er fucking grim. True. Barcelona. Ja. Følg os på Instagram, og tjek vores blog ud, fordi det er bare mega cool, og der er kommet sindssygt mange indlæg. Ja,